Leute zusammen, willkommen zu einem Video. In der Sommer mit Marvel OD auf Liebeske Klart 4 und Samina Kassi, på Thumbnail og Titel. Men til at starte med, så skal vi lige åbne kina, det er juleaften dag, så jeg glæder lige til alle sammen. Og jeg har nok set de videoer fra før i dag, eller de to forhåbentlig. Så ja, det var i hvert fald fedt, hvis jeg har set dem. Ellers må jeg gå lige ind og se dem, hvis I ikke har set dem. Det er en strandet video, og så er det en, hvad hedder det? En, jeg ligger lige på tungen. Det er den 24. december video, jeg også lige har optaget, som kom ud. Jeg tænker bare, at vi går til 4. advent. Godt. 4. advent. Du skal holde dig på de 30 snemænd, som er gemt rundt på madbrud. Når du har fundet de 30 snemænd, har du afklaret adventsloven. Du må tage 15 points for at gennemføre denne adventslov. Glædelig jul og først advent. Det er så lidt uheldigt, at jeg kolde til det fikset. Yes, så kan jeg det lige, så der 4. advent i stedet for. Men man skal finde 30 snemænd, som man ser sådan der i hvert fald. Og ja, I vil nok godt, det er mig, der sådan... Eller jeg har i hvert fald sat de der, så jeg ved jo godt, at nogen af dem, hvor de er. Sådan, nogen af dem i hvert fald. Jeg ved ikke lige helt, hvor alle. Jeg var med til at sætte omkring 20 stykker. Men det er jo ikke fordi, alle er super svære at finde, så... Kan vi nå den der? Ja, tak. Så tænker bare, at vi går hen til de forskellige snemmer. Og der er faktisk en rigtig svær. Jeg synes i hvert fald, den er ret svær at komme op til i hvert fald. Hvis vi lige tager den der. Altså, vi skal kigge derop, der er en snemand op i træet. Op i træet, tænker vi så. Ja, man skal klatre hele vejen op i træet for at få den snemand. Hvilket godt kan tage lidt tid. Den tænker jeg, vi tager, i hvert fald det er ikke en af dem, vi tager eller først, tænker jeg ikke. Der er i hvert fald en inde i hver af de her hus. Så er de sat, så man kan komme op på. Sådan der. Sådan at sige. Går bare ind i det, der er en inde i alle de hus. Så. Der er ikke en. Der var en. Ja. Vi skal lige bare få nogle. Var der ikke en? Nå, jeg tror, så er det ingen anden. Det giver sig ikke. Men. Det er jo. Hvad fanden? Nå. Det er jo den 24. december i dag, så alle skal jo nok gå ud og. Ja. Til jul hos moster, onkel eller noget. Så. Ja. Hvor skal I hen? Det må I meget gerne skrive. Skal I ud til... Er I hjemme? Er I... Skal I ud? Hvad skal I? Det må I meget gerne skrive, det vil jeg gerne vide. Så... Og kan man overhovedet komme op i den her ravine? Det er faktisk lidt i tvivl. Og sådan der. Jeg er faktisk i tvivl. Kan man godt komme op? Jo, der lad os sige. Vi er oppe på 15 stykker cirka. Og nu skal jeg bare finde nogle flere stemmer. Var lige sådan at få lukket efter os. Okay, vi kom derhen fra, så vi skal faktisk over her i hvert fald. Og er der nogle snemand heroppe? Ser ikke sådan ud. Skal vi gå for lige at komme op i træet? Det tænker jeg næsten. Den tager vi nu, tænker jeg. Skal vi herop lige lave lidt... Ladder for køer. Eller, det er så ikke rigtig for køer, men... Ja, for at komme op der, så skal man lige bruge den der for... Sådan, kan man også komme herover på det træ. Så kan jeg... Så kan jeg sådan lige se, hvordan det er, man sådan kommer op i træet. Hvis I var sådan lidt i tvivl. Der... Jeg kan også have lidt tid at komme op, fordi der er, hvis man lige fejler på sådan noget, det der glas for eksempel. Hvor fanden er det nu, man skal hen herfra? Kan det være, man skal her? Jo, her. Og så falder vi ned der, det er lidt trolls. Så må vi lige tage gået her igen i hvert fald. Nej, Rasmus. Nå, jeg tror nok, han har haft, så jeg klarer den så. I hvert fald. Men vi klarer i hvert fald den lige. Okay, så er vi her igen i hvert fald. Og nu må vi meget gerne klare den her. Der hopper. Yes, der klarer vi hoppet. Godt, der. Der, okay. Failer jeg noget der? Det tror jeg. Jeg tror, jeg tager den forkert vej. Ja, jeg tror, det er
Den har vi i hvert fald. Ja. Der, så fik vi den. Og så er vi bare ned derovre. Man tager ikke fall damage, så... Det er bare super fedt. Så vandrer vi 12 slimmer. Så der er i hvert fald en der, kan jeg se. Tænker jeg bare lige, at vi smutter op og snupper. Hvis jeg lige kan komme op af det her i hvert fald. Hvordan fanden skal vi komme derop? Ej, her. Så, ja, her. Og der er også en derop, så den kan vi også lige snuppe nu, når vi er barberet. Kan de kigge op? Er der andre... Den der skal vi også lige have taget. Ja. Og hvis vi har typ, det er jo sådan noget deroppe, der kan man sagtens komme op igen. Der er sådan nogle barrieres, sådan parkour-agtige, hvor der er original på dem og papiret, så... Der kan man godt komme op, hvis man ikke lige fik taget dem i starten. Så det er egentlig super fedt. Men nu skal vi i hvert fald bare lige... Den havde vi taget. Vi skal lige op her. Der er sådan man herinde i hvert fald. Og det er trolds der. Der... Ripsy, og... Der fik vi den. Og der er også en snemand. Der, og der er en snemand. Der. Vi er på 23. Og vi tager så pisse. Gerne har vi allerede fundet. Rip. 23 snemand. Og der var også... Jeg tror, var der ikke en til her på noget sted? Jeg tænker lige, vi går op og får et lille overblik i hvert fald. Jo, der var en der. Smaller vi 6. Og jeg kan bare ikke se, hvor der er nogen. Der er nok nogen bag de her huse her, eller det her hernede. Tænker jeg nok. Jo, der er en der. Den skal vi lige om til, tænker jeg. Kan vi komme ind her? Nej. Så skal vi hele vejen udenom. Den var herhenne. Så kommer jeg op på 25. Og der er også en heroppe. 26. Vi vil gøre nærmest de 30 snemmer. Så ja. Det kan godt være, at de her videoer ikke bliver sindssygt gode, men det er også sådan. Det er juleaften, så jeg har ikke så meget tid til lige op til. Og ja. 27. 3 mere. Kan vi bare se nogen herfra? Der er en derved. Jeg ved ikke, om vi har taget den. Hvad er det med de her tæde, hvis jeg ikke synes, det kan sagtens lide mig. Rundt her. Der. Så er den forkert, ikke igen så. Ej, den har jeg sgu fundet. Hvor fint. Kan de snemme altså gemme sig? Tænker jeg det. Den har vi taget. Ja. Yeah. Så er det bare over de sidste træer. Jeg kan bare ikke finde nogen her. Har vi taget dem her? Det håber jeg ikke. Jeg tror sgu, vi har taget med til at sætte. Jo, den har vi taget. Vi har bare taget alle snemmerne. Er der overhovedet flere tilbage? Den der. Nej. Vi kører bare til, at vi lige finder snemmerne. 2 sekunder. Jeg tror faktisk ikke, vi fik taget alle af det hus, så jeg tænker lige, at vi ikke gennemtjekker, om vi har taget alle. Nej. Har rift den her taget. Er der ikke en eller anden, vi ikke har taget? Det kunne være mega dejligt. Der, ja. Det. Bare så vi lige kunne få klaret lågen i hvert fald. Jo, der var en der. Den har vi taget. Den der har vi desværre også taget. Den har vi taget. Ja, jeg tror ikke engang, at der er det der 30, hvis jeg skal sige det. Jeg tror, der er sikkert 30, men det er bare mig, der er rigtig dårligt taget, tror jeg.
Nå, ja. Jeg mangler to pumpkins lige nu. Super irriterende egentlig, når man ikke kan finde dem. Ja, vi cutter bare lige til finder det, ellers bliver det alt for den her episode for langt. Godt, jeg ved ikke, om vi har taget de her to, det tror jeg ikke lige sammen. For jeg tror ikke rigtig, vi har gået herinde og kigget. Yes, vi er klar. Tillykke, du har klaret 4 admin, som gav for dig 15 francs. Så jeg vil sige mange tak for at se på den her video. Husk at like, subscribe til kanalen, og så glæder jeg jer til at se jer i næste video. Hej.